Med vores Dual Career program, der vil vi gerne give studerende, som også er iværksættere, en mulighed for at gennemføre deres uddannelse, samtidig med at de bygger en virksomhed op. Det gør vi blandt andet ved at give dem hjælp med noter, streame forelæsninger, og en sjældent gang kan det blive talt om at udskyde en eksamen. Det her det er en del af Aarhus Universitets overordnede satsning på et tættere samarbejde med erhvervslivet. Samfundet har brug for iværksættere, det er der heldigvis rigtig mange, der har lyst til. Men at starte en virksomhed, det ved vi også, det er ikke altid noget, man lykkes med, så er det vigtigt at have noget at falde tilbage på. Men ideelt, så kommer man jo fra Aarhus Universitet, både med sin virksomhed og med et uddannelsesbevis i hånden.